Brabrand-cheftræner Tom Støjberg kigger ikke længere på tabellen i 1. division, hvor klubben har 10 point op til redning. Brabrand ligger næst sidst i 1. division og har hele 10 point op til Nykøbing FC, som ligger på den rigtige side af nedrykningsstregen. Det ser dermed meget svært ud for Aarhus-klubben, og cheftræner Tom Støjberg bruger der heller ikke mange sekunder på tabellen. Vi har egentlig opgivet at kigge på tabellen, det har vi stort set ikke gjort siden efteråret. Vi kigger i stedet på, hvordan vi får det optimale ud af kampen, eksempelvis hvordan spillerne præsterer, og så evaluerer vi på det fra kamp til kamp. Når det så er sagt, går vi selvfølgelig benhårdt efter at vinde hver gang, siger Støjberg til klubbens hjemmeside. Kun et hold ligger dårligere placeret end Brabrand, og det er Skive IK, som er 2 point efter Brabrand. Søndag mødes de to hold i en meget afgørende kamp. Jeg forventer at se et rigtig stærkt Skive-mandskab, der har styr på sin defensiv. De gjorde det rigtig godt mod Vejle sidste weekend, hvor jeg faktisk synes, Skive var det bedste hold, siger Støjberg. Brabrand har ikke fået en eneste sejr i løbet af de seneste 10 kampe. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu. Af Nikolaj Skovsgaard til FN.